velkommen til Kahytten. Det er mit fristed, hvor at som jeg har fået bygget op herude mit højt elskede fiskeskur. Før i tiden hed den jo MS Fiskeskuret. Det blev lavet om, så nu hedder det Kahytten. I stedet for, jeg har fået sofa, bord og alt muligt herude. Jeg har taget kamera med herude i dag. Og fordi jeg synes, det er mega hyggeligt at sidde lige sådan her, sådan et lille sted her, og sidde og ryge sig en lille pive, og have et sted at hænge sine fantastiske fiskestænger op, og alt sådan noget. Der hænger masser rundt, og man hænger masser af ting op i luften, og sådan noget. Det er super, super fedt. Men jeg er egentlig gået herude i dag for at lave en video omkring noget, som jeg synes er helt vildt fedt. Jeg synes, det er enormt spændende, og jeg synes, det er... Jeg har bare glædet mig helt vildt til at vise det frem til jer. Så... Tada! Nej. Det er min linekurv. Jeg er super glad for den. Den er bare super, super dejlig. Det er godt nok noget af en balje at løbe rundt med. Og ja, det er den, bliver sgu hurtigt fyldt med vand, den her, alt det jeg har rendt rundt med den, så den er, det er jo den første linekurv, jeg nogensinde har haft, og den er den dejlige, jeg har haft med til Samsø, jeg har haft den med ud, når jeg har været sammen med Michael og fluefisker og sådan noget, den har været uundværlig. Men jeg tænker lidt, også selvom jeg kun har haft den i et par måneder, så synes jeg faktisk lidt, det er på tide, at jeg pensionerer den. Fordi jeg har fået noget nyt, og det er det, jeg glæder mig helt vildt til at vise frem til. Du skal se her. Ja, lige her gang i pivene igen her. Ej, det er skønt med sådan en piv. Nu skal I se her. Bum, skal I have. En sprit ny linekurv fra Søndergaard. Fly Fishing Europe. Den er voldsomt fed. Den vejer ingenting i forhold til den her gamle, tunge balje her. Som også det er bare noget kæmpe noget at slæbe rundt på sådan en her. Jeg kommer nok til stadigvæk at bruge den en gang imellem. Men det bliver primært den her nu. Og nu skal jeg fortælle jer hvorfor. Den der grønne dims der, den er lavet ud af plastik, og det er noget frygteligt noget, sådan noget plastikdims her. Og jeg kan rigtig godt lide sådan noget som bæredygtighed og ting, der gavner naturen og alt sådan nogle ting der. Den her, den er lavet ud af noget så vildt som, at holde nu fast, majsolie. Det er simpelthen et bæredygtigt materiale, den er lavet ud af. Det er skum, det her. Den er lavet ud af, og jeg har snakket med ham, fordi jeg kan godt se, at der er rigtig mange fluefiskere, de pynter jo deres linekurve med alle mulige klistermærker, så sagde jeg til ham, kan jeg også gøre det på den her? Nej, det er et oliemateriale, den er lavet ud af, majsolie, og det vil sige lige så snart, det er så majsolie, den er lavet ud af, så kan du ikke sætte sådan noget klisterstads på den. Selv det her maling, han har brugt herinde, det er sådan noget helt, helt, helt specielt noget. Det er den eneste måde, han kan gøre det på. Den hedder E-Coastal Søndergaard, kommer den fra, og han hedder Kjeld, ham manden, der producerer den her. Og jeg så den på Facebook for et stykke tid siden og tænkte, sådan en der, den skal jeg have. Og så også lige en anden super duper smart detalje. Lige se her. En grøn balje, der sidder, der har du simpelthen det her stykke her. Det sidder fast på. Det er noget træls noget, og det er ikke særlig fleksibel, og den glider hurtigt ned igen og alt sådan noget. Den her. Den larmer lidt. Det er velcro. Hvor fedt er det lige? Så kan du lige have den her til at stå her ved siden af. Bum. Og så kan du lige sætte dit bælte på og få den smadret ordentligt til, som også er elastik. Og så klasker du den bare på, og så er du bare på afgang. Og så der følger også, mener det, 5 nye af de her ekstra dutte her med til. Og så kom jeg til at spørge ham efter. Det er der nok også nogen, der er skarpe, der lige har set. Hvorfor er det hul her større end det her hul? Som han sagde, kendt fluefisker. Det har været i mange år, og det har taget lang tid at udvikle den her.
nu skal I se hvorfor. Jeg skal lige have fat i den. Den var der. Så tager jeg lige min klasse 3 flugstang. Og så kan den ellers også lige... Så kan den skaffe det ligge der. Og der. Og så passer den der til. Det passer simpelthen til. En flugstang, den kan ligge dernede i. Så skal du ikke til at stå og dalle rundt med det hele og alt muligt. Og har du så først en fisk i nettet, så kan du lægge den der. Og så passer den der til. Og den skrider sgu ikke steder. Den... Jeg synes simpelthen, det er så fedt det her. Og jeg er kæmpe, kæmpe fan af det, som Søndergaard han har fået lavet her. Det er et kæmpe plus, kæmpe thumbs up for mig af det her. Så hvis I ikke kender til den, så inde på min Facebook-side, Lystfisker, der smider jeg et link ind under den video her. Og så håber jeg bare, at I har synes, det har været fedt at lige se den her og blive præsenteret for den. Jeg synes, den er mega blæret, og jeg glæder mig helt vildt meget til at komme på kysten med den her. Prøv den første gang. Og så huller i. Bum. Så vand, det bare løber ud igen. Ikke ligesom den anden gammel plastikbalje der. Det er sådan en opvaskebalje, man næsten har rundt med. Det her, det fandt mig frem. Det er kæmpe thumbs up herfra. Så nu vil jeg lige nyde min piv. Og så ellers bare sidde og hygge mig med min lille kurv og alle mine ting herude i fiskeskuret. Og så vil jeg snart ud og prøve. Jeg tror næste søndag, der tager jeg til kysten igen. Og kun med flugstang. Jeg håber på, at vandet er værd det med mig, så ellers bliver jeg godt nok bøvl. Og så prøver den her. Og se, om jeg ikke kan komme med en lille video omkring, hvordan den så egentlig er i praktisk at gå rundt med os. Men ud fra, hvad jeg kan læse fra andre folk, der fungerer den rigtig, rigtig godt. Jeg er super glad for den, og tusind tak til Søndergaard, for at jeg kunne få sådan en her i hænderne. Det var så fedt. Jeg håber, I nyttede sig med. Jeg håber, I abonnerer, så I kan få lov til at se endnu flere ting. Også herude fra kahytten af, hvor jeg kommer til at sidde og lave opsætninger og alt sådan. Nu er endelig fået det lavet. Før der stod jeg helt over på bordet, og det er sådan noget frygteligt rod, og det er skræmmende rundt og sådan noget. Nu har jeg fundet et sted, jeg kan sætte mig ned og vise det helt frem. Sådan noget. Så det er bare super fedt. Tak fordi I så med. Hej hej.